Altså, vi er mega travlt, og hjemme så fucking dag, så jeg har ikke gået champagne i tusind år. Jeg skal på en getaway med Julia i dag, og havde faktisk ikke helt tænkt mig at vlogge. Men så kom jeg i tanke om, et, hvor meget jeg holder af at vlogge, og hvor meget jeg faktisk elsker at kigge tilbage på de her vlogs, vi har sammen. Især i vintermånederne, elsker at kigge tilbage på sommermånederne, og de der ture, jeg havde på, og sammen med Julia. Så jeg tænkte, okay, ved du hvad, vi vlogger det her. Vi skal op til Marienlyst, vi har faktisk været der før på deres strandhotel. Det skal vi også igen i dag. Og så skal vi bare hygge os i spa, og drikke noget god champagne, og bare hygge os lidt inden, fordi jeg ikke sagde noget lige om lidt, så det er rart, at jeg lige når at have sådan en lille hyggetur. Men vi ses bare, når vi er derhen, og vi mødes med Julia. Vi er ankommet, og her ved siden af. Ja, det er John, der sidder der, ligger makeup faktisk. Jeg ved ikke, om hun tror, det er en date eller hvad, om hun skal så godt, og det behøves hun faktisk ikke i mit selskab, men hun har fyldt op med det helt store, ligner det. Det er noget øjenskygge, eyeliner, et eller andet den stil. Fancy party, og så kom jeg lige i tanke om, at der var helt mange ben og flag og sådan noget, og tænker, fuck, er det nu folk, der konfirmerer os, fordi jamen, jeg har en hvid kjole på, så jeg håber seriøst ikke, folk er sådan tillykkes. Græder. Jeg har set dig. Nå, vil du tage til vloggen? Kan man se den? It's winking. Så jeg er lidt bange for folk. Tror jeg, en kaffemand, det kan spille vagt i dag. Så. Okay. Real bad. Har vi boet her på den her etage før, John? Ja, vi har boet den her gang til. Den anden sag. Hvor står anden sag her, John? John, det tror du forkert. Nej, det er 400 der. Ja. Ej, jeg græder. Der bobler. Bobler? Nå, champagne. Jeg går virkelig dårligt med den der taske, fordi Julia gider ikke bære den for mig, hvilket jeg synes. Jeg har min egen to. Lidt lousy, ja. Aww, so nice. Ej, der er bubbles. Bubbles! Ej, jeg ligger inde for at finde en, der er sådan bubble. Det ved jeg ikke. Jeg kan kun den der. Hvad er nu den? Hvad er det, Dory? Vi skal lige ud og tjekke vejrconditionsene. Se, om vi har nogle naboer derude. Det har vi ikke. Alright, look at these. Ej, hvor dejligt. Så er der lige Kronborg. Det er sgu nok alt det, jeg kan om Helsingør. Ja, ja, det er okay. Telefon. Nu er John glad. Nu skal vi have bobler. Så ja, selvfølgelig okay. Missede Julia mig, der poppede champagnen, fordi at... Du poppede den også hurtigt. Hurtigt? Nej, jamen det var jo det, fordi jeg er hurtig. Så det var super, men den ligger dernede. Ligger faktisk lige... Blup. Ej, en smuk udsigt. Mangler vi bare en båd? Simmer, jeg kan ikke helt finde ud af, om vi skal have morgenkopper på nu, eller om vi... Wow, hvad foregår der? Svetlana. Hvilken tid vil du sove i? Der, hvor du først bliver spist, eller ikke bliver spist? Ikke bliver spist. Okay, Simba altså sover længst væk fra døren, fordi så er hun nummer to, der bliver taget, hvis der er brug nogen, der bruger en. Det er fordi, hvis nogen skal bare tage, så bliver det jo. Ja, så that's nice. Skal vi ikke bare tage det på nu? Ja, så gør det. Jo, det synes jeg. Oh my god, følger på mig. Jeg elsker seriøst at se, når folk, man følger, følger en. Ved du, hvem der også følger mig, som jeg fandt ud af, der følger mig? Ja. Alice Brunsø. Nå? Ja, er det ikke blæret? Jeg elsker hende. Det elsker mig Christian, tror jeg. For helvede. Hvad er planen? Vi skal ned. Korsbag, au. Korsbag. Og kommer vi op igen. Har vi alt? Jeg skal lige have en tog. Jeg skal lige bære min telefon. Altså, vi er mega travlt. Jeg må stå og fucking bræse. Men jeg har ikke fået champagne i tusind år. And I really do love champagne. Er det rigtigt? Eller er det ikke rigtigt, jeg kan ikke lide champagne, men det er ikke rigtigt champagne, lækkert. Nej, ikke helt champagne. Jo, det er det, der er så underligt, du kan ikke lide champagne. Det er et virkelig underligt spørgsmål, jeg så fik stillet dig, men jeg håber, du ved, hvad du mener. Wow. Så kom vi til at lide to brugende rotter, da der lige pludselig kom vand midt i det hele, uden vi havde regnet med. Så jeg prøvede at undvige det, og det gik tydeligvis ikke, for der var regn over det hele. Men det var virkelig rart, det var virkelig lækkert, det var Korsbag. Det var så sidst, jeg siger, så kommer lidt regn. Og det her regn, det var så hele lokalet. Jeg har mascara øjnene, fordi jeg havde ikke lige set det komme. Så mig og Julia, vi bor i hver vores ende af det her lokale. Det er et lille lokale på sådan noget, jeg ved ikke, 5 kvadratmeter. Så vi er, bare i hver vores hjørne af det lokale for at prøve at søge ly for regnen. Og det fungerede ikke. Vi har netop forladt spadet. Vi skal op og have spadet. Spagen. Spagen? Spagen. Et spag. Spagjødt. Spagen. Du kalder det én spag? Ja, én spag. Én spag. Så blev vi rettet grammatisk her, hva'? Nej. Vi skal jo have bad, fordi jeg ligner en, der er blevet smadret i hovedet af en fucking strål. Ja, ej, vi skal have snacks og spille på bordet. Jeg fik en vandstrål lige i fjæset, så nu tror jeg lige, vi skal op og redde os selv. Hjemme fra spa igen. Og nu skal vi have et lille bad. Det er det hyggelige, det er jo der. Man kan hoppe i bad her. Karbad, hvis det lyster. Ikke lige i dag for mig. Men så kan man gøre sådan her, og så kan man kigge på sin roomie. Se, så kan man se en fed rotte, der er der. Ja. Det ville jo være rart, hvis du var ens kæreste med mig sammen i stedet, ikke? Jo. Fuck dig. Mig og John, vi var vejen til aftensmad.
Det er så dejligt vejr lige nu. Det er helt åndssvagt. Jeg tror måske, det stadig er sådan 15... Ej, mere det. 18 grader. Og klokken den er 6:30. Men nu går vi ned og spiser. Jeg glæder mig sindssygt meget. Det er næsten sådan toppen af det sådan spag, og maden er sådan det bedste ved det her sted. Restauranten hedder Brasserie 1861, og det er virkelig godt. John, er du klar? John? Hej. Dag, dag. Ej, det skal du stoppe med at sige. Det har jeg sagt til dig. Det lyder som en eller anden, der sidder på en traktor i hverdagen. Vi kommer ind på restaurant, og vi har søgt fået prime placering. Lige ud til vandet. Aller yderst. Og så får vi lov til at vælge en forret, en hovedret og en dessert. Så. Det er altså lidt ambivalent at vise dem her, fordi folk er sådan, enten så elsker dem, eller så hader dem. Det smager godt. Det er altid noget af en kunst at spise dem her. Jeg elsker, når Julie spiser dem, fordi nogle gange så sidder de fast, og hun sidder og kæmper lidt. Det er altså morsomt. Vi har fået forret. Det var jomfruhummer med noget agurk. Agurk, det er ikke agurk, det er gulerødder. Ja. Og noget, hvad siger du, undskyld? Ja, og noget hvad andet? Løvstykke. It's beautiful. Jeg har spist mange drikke foran os. Vi lige fået rødvin, og så havde vi champagne på starten af. Og hvidvin til vores fisk. Og water. Og vi har på næsten en tom anden på brød. Ja, vi har virkelig spist meget brød, men vi er bare lidt glade for brød. Vi er virkelig sulten. Altså nu har forretten heller ikke gjort den største, men det smagte fandme godt. Det var virkelig godt. Et stykke entrecote med grillet asparges. Det var meget smukt. Og en kulmule, tror jeg. Kulmule, ja. Det hedder. Jeg ved det faktisk. Nå, men jeg har bestilt ostesalærker. Ja, hvad gjorde du egentlig med? Det ved jeg ikke, fordi jeg kan ikke lide camembert. Jeg kan ikke lide brie. Jeg har brie, hvad det samme? Det er en blåskim. Hvad? Camembert, det er sådan en brie-inspireret. Som brie? Ja. Jamen, det er jo skide godt, Simone. Det er sådan en blåskim. Nå, jeg kan ikke lide ham der, og jeg kan ikke lide ham der. Jeg tænker ikke, at det er sådan noget, der hedder kvæde, som faktisk er ret froden. Men jeg ved ikke, hvad ham der er. Og Julia, hun har fået en lille butterdice ting. Gider du lige trække lidt op i din kjole, John? Tak. Det var bedre. Vi sidder lige og drikker ud, og der er en rigtig smuk solnedgang lige bag John. Og så skal vi op, og så tror jeg, at vi går i seng. Ja, som tegn. Ja, også mig. Jeg er klar på at sove. Godmorgen. Lige nu der er det faktisk 19 grader, og klokken 9 om morgenen. Og det er seriøst varmt og meget, meget lyst. Det er meget rart herude. Den der kjole er rigtig gammel. Det er rigtig akkurat, for der er en nabo lige ved siden af. Mig og John, vi low-key sveder rigtig meget. Ikke low-key. High-key. Vi sveder rigtig meget. Vi sidder ikke ude for at spise, vel? Jamen, jeg har min kjole ryger seriøst op. Den er lidt kort. Hvad? Nej, den er sgu da. Hvad? En tunika? Er du helt væk? Vi har fået morgen. John har fået noget chia-grød, laks og noget ost og ananas. Jeg prøver mig også med osten igen. Lad os se, om jeg kan bedre lide den her gang. Eller altså også bare få laks og noget melon. It's very nice. Det er virkelig dejligt udsigt og sådan noget. Jeg har faktisk gerne vise noget, jeg fik i går. Eller af marin øst. Det er noget fra e-cooking. Som jeg har brugt den her. Det er en alt i en bombe. Jeg har faktisk brugt den til læberne, og jeg kan faktisk virkelig godt lide den, fordi mine læber er ved at dø. Og så en anden ting, jeg også elsker, det er håndcreme. Den har jeg ikke prøvet endnu, men sådan en håndcreme, mine hænder er altid tørre. Har aldrig prøvet det her før, faktisk. Jeg har hørt om e-cooking. Jeg har aldrig prøvet det, men det virker ret nice. Klokken er lidt over 10, og jeg tror, vi går ned i spagen nu. Vi skal tjekke ud af klokken 11, men jeg tænker bare, vi måske gøre det nu. Det er jul, jeg vil rigtig gerne i IKEA, og jeg har en aftale i aften, men jeg tænker måske lidt at tage med hende i IKEA. Jeg burde virkelig også bare læse til eksamen, for der er 10 dage, nej, det er mindre. 9 dage til min eksamen. Så. Vi er på vej i Spanien. Jeg ser rigtig skønt ud lige nu. Jeg har lige den ting ind, og nu skal vi ind og lige hygge os nogle timer. Vi er lige kommet ud af spa, og John skal lige kigge på nogle ting, der er i spa-shoppen. Nu står den her. Jeg prøver bare lige at lade mig svede så meget, fordi jeg er stadig varmt. Men jeg har en vildt mange fine ting. Det var det der e-cooking-mærke. Jeg tror, Julia snakkede om den der pilemaske, som skulle være sindssygt god. Så John og jeg, vi skal ud til IKEA, fordi Julia skal have nogle ting, og jeg skal faktisk sådan én ting. Og så har hun simpelthen sagt til hele familien, at vi skal til IKEA, så der er en liste fra hendes mor, fra hendes mormor og fra hendes onkel, hvis vi også skal købe ting. Så det er jo fantabelt. Så er vi på indkøb. Jo, jeg har fyldt en hel vogn, og jeg er også med til hjælp. Og nu skal vi finde møbler umiddelbart for Jules mor. Nogle skabe. John står der og hygger sig. Jeg er kommet her fra IKEA og faktisk kommet til Emma, og vi har lige stået og lavet mad. Eller meget er det faktisk bare købt, men Ej, hvor dejligt. Var Emma, skal du lige sige hej til vloggen? Hvorfor er den eneste? Hvad er det der for noget? Ja, men der er rigtig meget plads her, hva'? Kan man droppe det der? Jo, vi dropper det her. Okay, nu er det lige så pænt. Emma lige har brokket sig over, jeg kan sagt, at jeg vlogger, fordi nu har du taget så meget op af. Jeg har virkelig varmt. Nå, dinner, det er små lakse-wraps. En salat, Emma har lavet helt fra bunden af. Eller også en købt i Netto. Gulrødstiks. Okay, ups. Emma har taget det. Og så har Emma simpelthen synes, at det her er nok hummus til.
så mange gulerødder. Der er vi lidt uenige, så... Det skal være pænt, altså. Det skal, skal være pænt, ja, det er også det. Så er der de her små grønne venner. Det er ikke mine. Og en dressing til salaten. Så er der lidt vand med mynte i, simpelthen. Der er ikke en skudplads. Der er ikke en skudplads. Yes! Så er vi på vej hjem fra Emma, og klokken den er lidt over 10. Og det er stadig sådan simmelyst udenfor, og det er, jeg tror også, at bilen siger, det er 19 grader. Det er fandme dejligt, det er så varmt, i forhold til, at det er ok sent. Det er så vildt, at folk bare cykler i shorts og har en sweater på. Jeg skal virkelig seriøst også anskaffe mig en cykel. Men tænker at slutte vloggen her og sige tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej! Wow, så red light again. Well, fuck me.